swing-sanger, som jeg skulle være inde hos bandet og synge for alle, hvis de ikke var der, så bandet ligesom kunne følge med. Og det var vildt fedt at ligesom få den, okay, du skal lære, jeg ved ikke, 15 sange på 2 uger, og så skal du kunne dem alle sammen, når vi står i bandet, og vi mangler en, der kan synge. Og især under musicalen, det var ligesom der, jeg virkelig lærte at læse noder og sådan noget, fordi der blev man bare kastet ud i det. Og lige pludselig havde jeg en 5-strenget bas i hånden, og var sådan, yes, så skal det læres. Så det, altså, det har været mega fedt, også fordi, altså jeg er selvfølgelig blevet bedre til guitar, men jeg er også blevet bedre musikteknisk, bare at spille bas og sådan noget. Så det har lært mig en hel masse, og jeg er rigtig glad for det. Så offstage, det var sådan, det var mere roligt, og man kunne sådan, det der med at støtte andre, det var også sådan beroligende for en selv, men også at vide, at man faktisk var en del af det, selvom alle ikke vidste. Altså, jeg har også knoklet med nogle ting, virkelig også med musicalen, der var jeg også med, og der var der også udfordringer der. On stage, det var virkelig grænseoverskridende, fordi du skal jo ligesom være en anden person, og du får at vide, at du skal føle det her, du skal gøre det her, og du skal huske det her, og synge det her, og gøre på den her måde. Så det håber sig alt sammen op, og man skal virkelig præstere, og man vil bare gøre sit bedste. Så de her perioder har ikke helt klart været de tidspunkter, jeg har udviklet mig mest på. Og så også med musical, der er det også rigtig meget, altså det er også meget lærerigt sådan, at man skal have så mange sange, og man skal kunne så meget på kort tid. Altså første gang, jeg fik at vide, at jeg skulle synge den her sang, så tænkte jeg, ja, ja, fint nok. Og så kom jeg ind til danserne og regnede bare med, at jeg skulle stå op, og så skulle de stå og danse og have det fedt. Og så lige pludselig får jeg koreografi til det, og jeg skal op på en stol og lave alt muligt sindssygt, imens jeg skulle synge. Og jeg kan bare huske, jeg sagde til min danselærer, altså, jeg kan trække vejret. So scared.